Må vi godt sætte os ned og tale lidt med dig? Pia Banson er på besøg hos en beboer på plejehjemmet Søndersø. Hun er en del af et ganske særligt nyt hold af sygeplejersker. Det vi har, det er, at vi er en gruppe, som består af sygeplejersker, der har en specialviden fra forskellige områder. Vi har sådan en, du lige kan få på fingeren. Den viser, hvor godt du egentlig trækker vejret. Det er det der her, en iltmætning. Det nye hold hedder Team SOS og består af 8 hjemmesygeplejersker, som skal hjælpe syge borgere i Ballerup, Furesø og Herlev Kommune med at få behandling i hjemmet, i stedet for at blive indlagt på hospitalet. Du vil gerne have den blå nu. Du vil gerne have den her nu. Ja. Ja. Indtil nu har det nemlig ikke været alle indlæggelser i de 3 kommuner, som har været strengt nødvendige. Det var sådan, at hospitalet oplevede, at der var situationer med borgere, som blev indlagt, hvor de tænkte, at de her indlæggelser kunne være klaret, hvis der havde været nogle sygeplejersker i borgerens hjem, som havde nogle specielle kompetencer. Kan du mærke, når den er ved at løbe tør? Ja, så føler jeg, at jeg får slet ikke noget. Og derfor valgte Ballerup, Furesø og Herlev Kommune i samarbejde med Herlev og Gentofte Hospital at oprette holdet af specialiserede hjemmesygeplejersker for at kunne forhindre unødvendige indlæggelser. Når teamet er på besøg hos en borger på et plejehjem, tjekker de for eksempel, om borgeren bliver medicineret rigtigt og rådgiver plejehjemmets personale. Nu er hun jo også ryger, og det snakkede vi også lidt med hende om, at få sådan en rygepind i stedet for at ryge. Og det er samarbejdet mellem de 3 kommuner, der gør den form for hjemmebesøg mulig. Man har jo ligesom erkendt, at den enkelte kommune ikke kan løfte den opgave alene, uden det bliver en meget dyr opgave, fordi det unikke i det her team er jo også, at man ikke har nogle faste opgaver, så man kan blive kaldt, når der er brug for det. Jeg kan jo se her, at det har hjulpet lidt, fordi den ligger lige omkring 95 nu her. Og Pia Banson glæder sig til at rykke ud, når der er brug for hende. Jamen det her, det er jo en fantastisk mulighed for at gå ud og gøre den ekstra indsats, som jeg som sygeplejerske ofte har manglet. Så må du have det rigtig godt. Tak. Og rigtig god bedring med dig. Tak for det.